I dag er det Elses fødselsdag. Ej, jeg skal nok spare dig for sangen, men stort tillykke med fødselsdagen. Jeg håber, du har en rigtig, rigtig dejlig dag, og familien de forkæler dig ud over alle grænser, og du får en skøn ferie. Det er godt at blive 75. Tillykke! Kære Else, her fra Klæstrup vil vi gerne ønske dig hjertelig tillykke med din 75-års fødselsdag. Vi håber, du får en dejlig dag i Portugal med din skønne familie. Og vi skal hilse fra Axel og Mille. Hej hej, vi ses. Kære Else, tillykke med din 75 års fødselsdag. Jeg tror ikke, jeg lagt mig med. Nej, jeg skal ikke sige noget, fordi nu er jeg stadig 75 år. Ja, du skal ikke bare. Nej, jeg tager kun år. Hvorfor skal du altid det? Hvorfor skal jeg altid det? Det er godt til 75. Nå, men nu laver jeg lige en seddel, hvor der står 75. Ja, det er det, jeg siger, vi skal have teknikken, men Og så skal du ikke sige års fødselsdag. Nå, jeg vil også med det. Kend den der, den bliver god. Stort tillykke til mor Else fødselsdag. En lille hilsen her fra Sydney. Ha' en dejlig dag. Hej. Hej Else, og stort tillykke med 75-årig fødselsdag. Jeg håber, du får en fantastisk dag med familien, og de måske har nogle gaver med til dig. Og ellers så håber jeg, at vi ses herude i Gigantium på et tidspunkt. Ha' en god dag.